Fuck, jeg sind i ball og swag, for det er mit cool, jeg kan ikke tage det af. Giv mig Louis Vuitton sets, for det kræver sit pis og bære min bagage. Har været vågen hele natten, så dagen den er ung. Og jeg stiger igennem væggen, imens hun går ned på roden til alt ondt. Jeg er stadig paranoid, jeg får skælden apart, nu har jeg grund. Og jeg skal ikke have noget barn med hende, så siger at jeg kun vil komme i hendes mund. Jeg giver en lyden af det pong, mens hun trækker sit væs. Hun er min smukke rockstjerne, på heroin-diæt. Og jeg er engang brændt af med en fucking DJ, jeg er centrum i. Så har min Snowform pH-neutrale skum siddet med, hvor der er tilsat pre-wash citrus. Siddet på i cirka 5 minutter nu. Jeg har djævlen i min membran. Han siger fuck dem alle sammen. Du kunne få det helt, hvis du bare presser lidt had frem. Bryd din kunst med mit navn, og du vil se det for dig. Se det sprøjt med succes, som når en kvinde kommer. Jeg er opstemt som at høre mit navn på smukke læber. Så tjekker ind i helvedes på til jeres slæbe. For mine rome er ved til hver magt, og det kan ses på de rapper, for de er så fucking blank. Svip det butikker ved netter fra min hals til min ankel. Den eneste bøf jeg æder serveres på Aragava. Google the bitch, Google mig. For at tro du på mit niveau er en fucking fejl. Så lad nålen danse i blæk, giv mig lidt mere. Jeg har næsten ikke plads til flere generalstjerner på min skulder. En for hver platin, det er ikke et fucking filmcitat, når jeg siger verden er min. For hvis mit liv skulle skrives, ville det blive en Bret Easton Ellis roman. Denne gang har jeg prøvet en pH-neutral skum eller form. Ikke tilsat citrus denne gang, men tilsat almindelig autoshampoo. Bare ja, noget billigt, noget uden voks. Det begynder måske hurtigere at løbe, end når man bruger pre-wash. Yeah. Om det opløser lige så godt, det vil tiden lige vise. Hvis man skal sammenligne lidt fra filmen tidligere, så altså, det er ikke samme fedme, kan man sige, som hvis du bruger pre-washen. Og det er selvfølgelig også derfor, at den hurtigt løber af. Der vil jeg også sige, at det højst sandsynligt ikke opløser bedre. Så har min Snowform tilsat autoshampoo siddet i cirka 5 minutter. Jeg kan se, det løber lige så stille af. Men dog i lidt noget hurtigere end hvis man bruger pre-wash. Selvfølgelig ingen reklame for det, men det virker måske en lille smule bedre, men det er jo selvfølgelig også et produkt, der er udviklet til netop det her. Hvis man skal sige noget, så skummer den måske en hel del mere, når du putter autoshampooen i, men effektiviteten tror jeg personligt ikke er helt så god, som hvis du bruger en pre-wash blandet med skum. Så der går cirka 5 minutter, og vi Skid mig ned lige nu, eller altid. Var din mund, hold den lukket med sejl. Kys den jord, de går på, eller altid. Bare husk på, at de sigter på dig. De sigter på dig. Vi skriver ikke historien, vi lever den par. Og alle ved store værker, de skal ind i tår. Så vi tager afsæt i nabolagene, vi kommer. Nu er bilen skyllet efter vores forsøg med pre-wash. Så nu vil vi til
den gode del i det, nemlig vask. Denne vask, der prøver jeg med en Poseidon shampoo med Canuva-voks. Jeg har en spand med shampoo i, hvor jeg har min handske, lammudshandske. Og så har jeg en spand ved siden af, hvor jeg skyller den i, inden jeg bruger den. Jeg dypper min handske i shampoo. Sådan en lammudshandske indeholder rimelig meget vand. Så på opfordring har jeg lært at få at vide. Jeg skal starte ovenfra. Og så på langs til bilen. Så man kan se med den her shampoo her, har den gode egenskab, at vaskhansen sådan set bare glider hen over lakken. Og det er rigtig lækkert. Jeg skyller i det rene vand, hvor jeg Grit-Guard i. Tømmer den. Tager shampoo igen. Der er det vigtigt at få en shampoo, hvor det glider godt hen over lakken. Derved selvfølgelig slipper for, at du ridser bilen alt for meget. Så det er rigtig lækkert. Hverdag er smuk som en topmodel. Okay, livet er en bitch, men din er alt for grim. Jeg er så elektrisk, de chokerede stiger længe. Forlåt med mange piger, for bilen har 4 ringe. De andre okay, som en Cola Light smær. Du claimer dyr swag, men din sko er Nike Air. Yeah, kun håndbagagen når jeg rejser. Har det som en beat boy, for verden er min cypher. Jeg fester som en rapper, skriver med de kendte house. Tøser de kommer og prøver at blive den danske Amber Rose. Labels de er for Så blev bilen vasket. Og den her gang har jeg brugt shampoo med Canuva-voks. Det har også en rimelig god egenskab til at lægge sig, så ja. Folk vil have voks i shampooen, og folk vil ikke. Det er vidt forskelligt der, men jeg synes i hvert fald personligt her om vinteren, og hvis du ikke polerer din bil så tit, så brug den med voks i. Hvis du alligevel affedter bilen, inden den bliver poleret, så synes jeg klart det er bedst, men det er jo igen religion. Så er det til at sige, at jeg har ikke givet min forud nano eller noget, så der kan man da i hvert fald se, at det er super. Jeg har skyllet bilen, og et lille positivt indslag mere omkring shampoo med voks i. Det jeg synes måske der også er det rareste, det er, når du engang skal tørre bilen af, efter du har vasket den. Nu har jeg lige skyllet den her over, men mængden af vand, der sidder tilbage, det vil sige, det er meget begrænset. Så ja.
Jeg bruger voks, og altså, jeg synes jo, når man lige har vasket sin bil, og man kan se det, vandet det bare render af på den der måde, jamen, så har jeg en eller anden overbevisning om, at det, man gør det måske en lille smule bedre end andet. Men ja, det var blot min mening. Tænker jeg engang troede man blev lykkelig, hvis bare der var penge nok.